Hej, velkommen til Filmsnacks. Yes, ja. Vi skal jo snakke om Sin City i dag. Ja, det skal vi. Men inden vi går i gang, skal vi så ikke lige have sat stemningen? Jo. Wow. Fuck, du ser godt ud. Så tak. Ja, hold da op. Filmsnacks Spotlight. Amen. Ja, men det er jo Sin City, vi skal snakke lidt om. Ja. Fra 2005, Yes. så vidt jeg husker. Ja. Og den er jo instrueret af Robert Rodriguez Ja. og af Frank Miller. Lige præcis. Og Frank Miller har jo, det er jo også hans tegneserie Ja. forlæg, den er lavet efter, kan man sige. Ja, lige præcis. Frank Miller har lavet et hav af tegneserier, før han tegnede Sin City tegneserierne. Han er nok mest kendt for hans Batman-historie, The Dark Knight Returns, som ligesom, Batman havde jo eksisteret i lang tid, da han tegnede den her, men den er ligesom den, der cementerede det. I love Hitman. No matter what you do to them, you don't feel bad. Så er der jo Robert Rodriguez, som er den anden instruktør. Ja, lige præcis. Så hvad er det nu, han har lavet? Jamen, han blev vel kendt for El Mariachi, sådan en hævnfilm. Ja, det er rigtigt, ja. Og opfølgeren Desperado, det var ligesom den, der slog ham fast som action-instruktør. Ja, og det var jo også Antonio Banderas amerikanske gennembrud. Ja, for pokker da. Der var han der også larger than life. Ja, for satan. Og Salma Hayek. Og Salma Hayek kom virkelig også på landkortet der. Ja, fantastisk. Og han lavede så også en træer også. Ja, den var så lidt mere forglemmelig. Once Upon a Time in Mexico. Ja, den er lidt forglemmelig. Der blev lidt for mange penge i det. Ja. Det var den første El Mariachi, som er lavet før Desperado. Der lod Robert Rodriguez sig indlægge på hospitalet og fik lavet nogle forsøg og sådan noget, der fik tappet måske lidt blod og sådan noget. Så fik han lidt penge for det, og for nogle af de penge, de gik så i filmkassen. Ja. Så det var virkelig... Men han var jo også en, han kunne virkelig strække et lille budget til at lave noget fantastisk. Ja. Og det er vel også det, han bruger, da han laver Sin City. Ja. Selve historien er jo egentlig baseret på 4 af tegneserierne. Ja, tegneseriehistorier. Ja. Der er den der The Customer's Always Right, som vi lige kom ind på. Ja, som er sådan en rammehistorie, kan man sige godt. Den fylder kun 3 sider i. Ja, lige her. Den var jo selvfølgelig heller ikke ret lang tid. Og så var det The Big Fat Kill, der den hopper ind i historien med Bruce Willis, der skulle ud og redde sådan en lille pige. Ja, Bruce Willis er sådan lidt falderet politi. Ja, lige præcis. Ja, han er vel døende nærmest, er han ikke? Jo, hans hjerte og jeg tror også, at det ikke den sidste dag, inden han går på pension, og så vil han lige fange den der børnemorder. You're pushing 60, and you got a bum ticker. You ain't saving anyone. Det er jo sådan set byen, kan man sige, der er hovedpersonen, og det her, det er bare sådan forskellige historier rundt i byen. Ja, det er rigtigt, ja. Og så er det jo med Marv, Mickey Rourke, og han vågner jo op og finder ud af, at den dame, han havde mødt i byen, hun er blevet slået ihjel. Ja. Og så, fordi han er sådan en simpel gut, og har ikke så meget at leve for. Stærk. Og meget stærk. Så sætter han sig egentlig for, at han skal løse det, finde ud af, hvem der slog hende ihjel, så han kan hævne sig. This is blood for blood by the gallons. This is the old days, man, the bad days, the all or nothing days. They're back. Det går sådan lidt slag. Han finder nogen, der ved noget, og så får han et navn ud af dem, og så henvender han sig til den næste, indtil han så når hele vejen til. Han tæsker sig. Han tæsker sig frem til løsningen på det her problem. The Hard Goodbye hedder den historie, tegneserien. Og hvis man skal læse, og det synes jeg, man skal, en af de her Sin City tegneserier, så synes jeg, man skal læse den, The Hard Goodbye.
The Big Fat Kill, som så også bliver fortalt. Ja, det er rigtigt. Og det er jo Benicio del Toro, der er sådan en korrupt betjent, der bliver slået ihjel, og så Clive Owen, han melder sig, det er jo i Old Town, der hvor det er luderne, der styrer byen, eller den bydel. Og han tager det på sig, og så skaffer sig af med livet, fordi de finder ud af, at han er en politimand, de er kommet til at slå ihjel. Og det går også vildt for sig. Det gør det. De her glædespiger i The Old Town, de er altså ikke til at bide skære med. Nej, de er lidt sådan nogle SM Leather Cowboys. Det er i hvert fald mange af kostymerne, der sådan oser lidt af. Med hang til tunge håndvåben. Ja, lige præcis. Og en lille Miho. Deadly Little Miho. Deadly Little Miho. Hun er skrabt med et katana-sværd. Yes, og kastestjerner. Kastestjerner, og buer og piler. Hun kan det hele. Og det er jo det, der er ret fedt ved Frank Millers tegneserie-universer, at han tit får det japanske kultur ind i det. Og i Sin City tegneserierne, der er det ved hjælp af Deadly Little Miho. Men hvad hedder det? Det er jo også noget med, at Quentin Tarantino har været lidt ind over Sin City. Og hvordan er det hænger sammen? Jamen det var vel, der er den scene, hvor Clive Owen, han skal fragte liget af politimanden. Ja, Benicio del Toro. Benicio del Toro, og fordi at han har noget psykiske lidelser, så føler han, at liget sidder og snakker til ham. Look at that! Og Robert Rodriguez og Quentin Tarantino havde jo lavet noget sammen før os jo. De havde lavet blandt andet From Dusk Till Dawn. Four Rooms var de vel også lige begge to forbi. Har de også begge to lavet lidt sammen. Så de kendte hinanden, og de har jo selvfølgelig også lavet de der Grindhouse-film. Ja, lige præcis. Som også hænger på plakaterne. Ja, Planet Terror, Robert Rodriguez og men den kom jo så senere, da de ligesom de var blevet to etablerede filmskabere, så det er jo lidt for at, jeg tænker, genopleve deres Grindhouse-dage. Eller Grindhouse-dage, deres begyndelse. Ja, det er rigtigt. Og i det hele taget, så er der jo rigtig mange seje skuespillere med. Også, kan man sige. Altså, udover dem, vi har ikke nævnt Mickey Rourke nok. Nej. Rollen som Marv, det var vel hans comeback, fordi han var jo gået noget i glemmebogen. Ja, han var gået lidt. Levede lidt af boksning, eller på hvad han lavede. Ja, det var noget, der var jeg tror, at han var en mand, der har truffet en del rigtig dårlige beslutninger. Men det var også i 80'erne, der han var jo det hotteste hotte, og han var Mr. Pretty Boy number one, og en men det har vel også været, fordi han har været utilregnelig på sættet og sådan noget, at så har hans karriere smuldret op. Jeg husker noget med, at han optog noget film i Irland, og så støttede han IRA og sådan noget. Det var sådan nogle dumme beslutninger, som også fik indflydelse på en skuespillerkarriere. Fordi han er bare en super sej skuespiller. Det er han lavet nogle vilde ting. Ja, så det var virkelig dejligt at se, at han blev trukket op af. Ja, fordi det var jo lige umiddelbart efter, eller var lige før den der The Wrestler, det var hvor han så, jeg vil sige, blev snydt lidt for en Oscar. Ja, det må man sige. Jeg ved ikke, om det er på grund af, at det er nok det der med de akademiet, de glemmer ikke lige sådan. De støtter ikke IRA. Nej. Så, ja, det kan godt være. Altså, når de kan give Will Smith en Oscar, så tænker jeg også, at satan da. Wow! Mickey, han havde jo fået lavet, grundet alt det her boksning-halløj, han kastede i. Og han har måske ikke været så god til det boksning der, for hans ansigt blev helt smadret. Han har bremset rigtig mange handsker med sit ansigt, måske. Ja, i hvert fald. Ja. Og så var det jo, at han jo skulle have lavet nogle plastikoperationer. Og man kan sige, at det ved jeg ikke. Altså, det ligner ikke noget, som er gået særlig godt.
Nej. Altså, jeg vil sige, det der latex, han har fået på, når han skal ligne Marv, det gjorde han så lidt kønnere. Det gjorde faktisk pænere. Det gjorde han lidt pænere. Ja, undskyld. Men ja. Men dejligt var det i hvert fald at se, at han blev hævet ind i rollen som Marv her. Ja. Han gør det jo bare pissegodt. Selvom han er i tung make-up, så formår han stadigvæk at... Ja, han er en løs kanon, og han er farlig. Hey, man. Rutger Hauer har en lille rolle som den der præst. Det er også bare godt at se ham. Ja, det må man sige. Og så er der... Vi kommer nok heller ikke udenom Jessica Alba. Nå nej, hun som Little Nancy. Som dansepigen inde på den her... Ja, lige præcis. Hvad hedder det? På det her værtshus, som er et centralt omgangspunkt i alle historier. Nå, ja, det er rigtigt. Man er faktisk inde omkring den dansebar. Hvad var bare den hed? Hardigans. Ja, det kan godt være. Det eller var det det Bruce Willis? Ja, han hedder Hardigan. Nå, vi skriver det her. Ja, okay. Jo, men det ser altid ud som om det er et hyggeligt sted. Ja. Det må man sige. Og jeg tænker, der er god chance for at få en på låget, hvis man ikke opfører sig pænt. Og så er der jo Elijah Wood. Det er rigtigt, ja. Han er den der snigemorder, der er helt lydløs. Ja. Ja, det er jo også måden, at Marv han kan genkende ham på. Det er, at der er ingen, der kan være lydløse som ham, så det kan kun være morder. Ja, lige præcis, ja. I got you little bastard. Let's see you hop around now. Det er også en kampscene, jeg elsker. Det er der, hvor han har håndjernet med ud, og så er han ved at få tæsk, men han får lige slynget håndjernet omkring Elijah Woods' hånd, og så vender slåskampen, skal jeg lige love for. Ja, hold da op. Den er altså Sin City-filmen er ligesom tegneserien meget, meget voldsom. Altså, og meget grafisk. Beskidt og voldelig. Ja, det er det. Men man kan også slippe afsted med meget sort-hvid. Man slipper afsted med lidt mere sort-hvid. Jamen, det er det, man gør. Det overlader lidt til fantasi. Ja. Så. Ligesom nu. Ja. Jeg håber, vi slipper afsted med det. What if I finally turn into what they've always said I was going to turn into? A maniac. Både Frank Miller og Robert Rodriguez har nogle små roller i Sin City-filmen. Robert Rodriguez, han er en af sådan en SWAT-team medlem, men han har fuld maske på, sådan, så man kan ikke se, hvem er. Men Frank Miller, han er genkendelig derinde. Ja, han er jo præsten der, hvor Marv er inde og udspørger ham. Ask if that corpse of a slut is worth dying for. Ja, og han ender med at skyde ham ind i den der skriftestolen. Ja, de sidder og taler til hinanden. Ja, lige præcis. Ja. Men, og så er det jo, at præsten taler grimt om hende, luderen, som Marv er ude for at hævne, og det skulle han ikke have gjort. Nej, det skulle han ikke have gjort. Så bliver han sgu skudt. Det gjorde han. Ja. Så det kan man lige, hvis man lige ser den igen, så kan man lige så kan man lige se, det er sgu Frank Miller. Ja, sejt. Sin City blev jo en ret stor succes. Ja, lige præcis. Tænker jeg. Og jeg tænker faktisk, hvis de havde smedet, mens jernet var varmt, så skulle der komme en fortsættelse inden for 2-3 år, hvor de har ligesom holdt stilen. Det skete jo ikke rigtigt. Det gjorde der ikke. Der gik lang tid. Der gik jo faktisk 9 år før der kom en forestillelse. Ja. Men inden, der var det jo den der The Spirit udkom. Det var i 2008. Ja. Og der kan jeg huske, at det var jo Frank Miller, der instruerede den alene. Så jeg tænkte, altså, det må jo være godt. Ja. Det viste jo så, det var det ikke helt. Nej, den var fandme dårlig. Altså. Jamen, det ramte fuldstændig ved siden af. Ja, det var ærgerligt.
Sin City havde kostet cirka 40 millioner, men havde indtjent 160 millioner dollars på verdensplan, så det var faktisk en ret god succes. Så det der med, at de ikke fik lavet en forestillelse, det var faktisk lidt pudsigt. Ja, også fordi, at der er så meget materiale. Altså, Frank Miller er blevet ved med at lave tegneserier i det her Sin City-univers. Så der var masser af gode historier at tage. Ja, lige præcis. Men man valgte jo så igen, altså at lave toren der. Ja. Men, og den hed jo Sin City, A Dame to Kill For. Ja. Så den er jo sådan baseret på en af tegneserierne. Den er stadigvæk baseret på nogle af Frank Millers tegneserier. Men de var jo så begyndt at lave nye historier med Bruce Willis' karakter og også Marv. Der er nogle af de historier i toren, som ikke er tegneserieforlæg også. Der er noget, der er lavet direkte dertil. Ja, lige præcis. Så den der en-til-en kopiering, som var så fed i det første, altså fra tegneserie til film, det gik gassen jo lidt af ballonen. Ja, lige præcis. Og det er jo også ligesom om, at det hele ser en lille smule mere billigt ud, synes jeg. Altså, jeg synes, jeg har jo ikke set den siden biografen, hvor jeg var simpelthen så skuffet. Ja, jamen, jeg har lige set den igen. Men noget af det, jeg husker bedst, det er, at de har valgt en ny make-up til Mickey Rourke. Han ligner lidt Robert Z'Dar fra Tango og Cash. Ja, det gør jeg. When I get out of here, I'm gonna tear you a new ass. Det er jo ret vildt. Ja, jeg synes også, det var et inspirerende valg. Ja. Hvorfor man havde en fantastisk make-up til Mickey Rourke som Marv i etteren. Og så laver man bare et helt nyt look i toeren. Det ser farligt ud. Han har sådan nogle store poser, store hage og sådan noget. Nej, det duer ikke. Det fungerer ikke. Så, men faktisk, hvor etteren tjente de der 160 millioner på verdensplan, der tjente toeren kun 39 millioner. Så det, og det tænker jeg tænker ikke, den har tjent sig selv hjem på nogen måde. Nej, det tænker jeg heller ikke, den har. Sin City-universet er stort, og man kan, hvis man har set filmen, da den kom, eller for nogle år siden, så kan man roligt se den igen. Ja, den er bestemt et genkig værd. Ja, og der er så mange mindeværdige ting i den film, at den er bare hyggelig at se. Jamen, det er. Og det er også interessant, hvis man har de lyster at dykke lidt ned i, hvordan det er lavet, kan man sige. Det er meget interessant. Og der er noget ekstra materiale for de forskellige udgivelser, ellers så kan man finde noget på YouTube rundt omkring. Så vil jeg bare foreslå også, at man simpelthen får læst nogle af Frank Millers Sin City-historier, fordi de er som vi sagde før, helt fantastiske og utroligt flotte. Det er også noget, man heller aldrig helt bliver færdig med at læse, fordi der er nye, fine detaljer i det hele. Så det er bare med at slå sig løs. En tur til Sin City. Men husk, at hvis man går ned i The Old Town, så skal man gøre, som de siger dernede. Ja, lige præcis. Og man skal fandme opføre sig ordentligt. De kan opfylde alle ens drømme, men hvis man træder ved siden af, så bliver de mordelige, farlige. Ja. Så tag jagt, men ellers god fornøjelse. Ja, lige præcis. God.